Det er vigtigt, at parasport også er kommet med på programmet for skole-OL. Fordi elever med et handicap også skal have mulighed for at få den fede oplevelse, som det er at være en del af skole-OL. Elever med et handicap får mulighed for ligesom at deltage på sine egne præmisser og sin egen arena. Og det gør, at eleven opnår en tryghed, men også at de andre elever i klassen får en mulighed for at få en fornemmelse af, hvordan er det egentlig at sidde i kørestol eller på andre måde få en forståelse for det handicap, som deres klassekammerat har. I vores klasse har vi benyttet os det gode tilbud, som Parasport tilbyder gratis, når man har en handicappet i klassen. De kommer ud med deres trailer, hvor den er fuld af kørestole, bolde og andre rekvisitter. Det er rigtig dejligt, at Parasport er med i år, og at vi har mulighed for at få et hold med i år, fordi sidste år der deltog vores elev, som sidder i kørestol, hun deltog på lige vilkår med de andre og var med i boldkast og var med i den første 2 kilometer løb. Men at hun i år får sin egen disciplin med sit eget hold, det ved jeg, det motiverer hende endnu mere. Det har været en fantastisk dag. Og jeg kan varmt anbefale andre med handicappet i klassen, at de benytter sig af det her gode tilbud. Det er en sjov og anderledes oplevelse for hele klassen, der er med til at styrke fællesskabet. Hvis I synes, det lyder spændende, gå ind og se mere på skoleol.dk.